sammen, og velkommen til denne video på min YouTube-kanal. Ja, vi er tilbage med noget mere Castle Crashers. Det er sgu ikke så lang tid siden. I kan nok huske sidste gang, der kom vi hertil, til Dock, hvor at, vi skal simpelthen over på den anden side af banen. Ud fra alle de ting, som vi ligesom fik hentet i løbet af første verden her. Så vi er allerede godt i gang med, vi er allerede godt på vej i spillet. Ja. I kan se, at jeg har taget rigtig godt imod de første 2 afsnit af det her, så jeg tænker helt klart, at vi fortsætter sgu bare, og så må vi jo se, hvordan det bliver. Nu skal vi i hvert fald kæmpe mod nogle ninja-pirater. Et rigtig sjovt klimaks, der ligesom er blevet taget op i det spil her, ligesom, hvad skal man sige, det har været en debat i årevis, det der med, om man er til ninja eller man er til pirater, og så tænker de, så Castle Crashers, de kom ind, og så har de tænkt, ved du hvad, vi laver sgu da en blanding, så laver vi ninja-pirater i stedet. Så det er rimelig sjovt, at man har tænkt i de baner. Det er jo også noget, I kan tænke på, om hvad I er mest til, ninja eller pirater. Jeg tror sgu... Jamen, jeg vil nok helst sige ninja, tror jeg. Jeg synes, det er lidt sejere. Jeg kan også lidt lige beat dem op, så er ikke så sej, kan man sige. Men ninja i sig selv er virkelig fede, synes jeg. Det... Ja. Det ved jeg ikke. Det tror jeg, jeg synes, siden jeg var lidt ny. Jeg kunne også godt lide at se ninja-film, der var mindre. Sådan noget som... American Ninja, eller ja, sådan noget som Ninja Turtles eller sådan nogle ting. Det er sgu nok det, det er sgu nok det, jeg har brugt meget af min tid på. Det er det sgu. Og det er det, jeg mener, altså, magien i sig selv er meget god, men jeg ved ikke rigtig, hvor useful den er. Igen, det tager ikke så lang tid at få mig ud af den igen. Jeg tror ikke, hvor praktisk magien den er i sig selv. Generelt så er de her fjender her pisseirriterende, for jeg føler ikke rigtigt, at man kan slå dem ihjel, inden de begynder ligesom at sidde og nomme på en, hvis man skal kalde det det. De tykker sgu bare løs. Man får mig sikkert igen her. Ja. Det er sgu det, jeg aldrig har fundet ud af med de baner her. Det er det der med, at de bare begynder at tykke løs på en. Det, ja. Jeg er sygt dårlig til at counte det. Så det er sådan, det er. Så kommer der dem her, de er også irriterende, det der med, at de går under jorden og så videre. Og igen, endnu en gang, så er det en beefy. Det gør det ikke meget sjovere, ligesom at være her. Jeg hader beefys i det spil her. Men det der med, at de går under jorden, det er piss fucking irriterende, det er det sgu. Det må jeg bare være ærlig at sige. Vi kan prøve at bruge magien på dem. Se om det har nogen effekt. Han døde i hvert fald. Altså igen, det er cool. Altså det er et cool aspekt det der med, at du ved, man har en tornado. Men på samme tid, så er det også bare sådan lidt, altså... Det virker bare ikke særlig godt, synes jeg ikke. Det synes jeg sgu ikke. Men ja, I kan jo passe ned i kommentaren og skrive, om I bedst kan lide ninja, eller om I bedst kan lide pirater. For igen, det er sådan en debat, det vil jeg sgu gerne høre, jeg ved ikke, altså. Igen, man kan sige, man danner sgu nogle... Man danner en eller anden form for, ligesom, relationship med dem, der ligesom ser ens videoer, så jeg tænker, at, du ved, I finder ud af en masse om mig, og jeg finder ud af lidt om jer, og så hygger vi os bare, altså. Jeg går meget ind i, at vi skal have et fællesskab, hvor at man skal sgu på tur og sige, hvad man vil. Der er ikke nogen, der skal holde noget tilbage. Det er i hvert fald sådan, jeg tænker. Vi lever sgu i et samfund, hvor at, hvor det er sgu meget vigtigt, at man siger, hvad man tænker. Det snakker også derfor, vi har ytringsfrihed og sådan nogle ting. Altså det er sgu bare... Det er sgu bare nemmere med folk, der ligesom kan sige, hvad de føler. Synes jeg. Jeg vil
rigtig gerne have ham, inden han går ned i jorden igen. Perfekt. Øj, skal jeg lige passe på herinde, jeg lige krasser af. Jeg kan se, at den har simpelthen ikke gemt det der med, at vi købte potions og sandwich sidst. Det er lidt kritisk. Jeg kan ikke lige huske det. Men så må det være sådan, det er jo. Altså, der er ikke så meget der. Men ja, vi er i den her sandbane her. Også en af de sådan lidt mere, ja, underlige steder i spillet. Hold da op, så kommer en fra siden også. Det er det sgu. Generelt er den ikke særlig sjov, synes jeg ikke, sådan at spille. I hvert fald ikke, så spørger mig. Der er nok nogen, der synes, det er det fedeste i hele verden. Jeg er sgu ikke synderlig fan. Mest fordi jeg synes, at alle fjenderne er pisseirriterende, fordi dem her, du kan knap nok jonglere med dem, og der er de der beefies, der går ned i jorden. Det er... Ej, der er bare så mange ting, jeg synes, der gør det træls, altså. Du var til gengæld død, så er det kun dem her. Men igen, jeg kan ikke rigtig jonglere med dem, så det bliver sådan noget med, at når de kommer op fra jorden, så får de lidt med kølle. Altså dø med kølle, ikke? Og så er det bare videre. Og så er der sådan en som den der boss. Altså, det er sådan en... Den er så ligegyldig. Prøv at se, så skal den smide den her sten her, og så skal man undgå den, og så... Altså, de er så ligegyldige, de bosser her. Synes jeg. Generelt også bare det der med, at der er så mange fjender i den her verden her, hvor det... Så, den ramte jeg, ja, det gør jeg. Det var helt klart sådan, det skete. Men der er så mange fjender i det her, som bare, du ved, altså de er bare one-hit, og den her boss er heller ikke så nem, altså jeg ved ikke. Jeg synes sgu, det er mærkeligt at tilføje, men det er sådan, det er. Du skal dø, eller? Jeg er færdig. Og ja, nu kommer vi op i det store skib. Der glæder jeg mig faktisk lidt til at se, hvad tornadoen kan. Det skal jeg sgu være ærlig at sige. Det glæder jeg mig til. Se om det kan noget vildt. We're going to the control panel. Faktisk, så vil jeg gerne vise noget til dem, der ikke ved det. Så er der en lille easter egg her, med dem, der har lavet spillet. Det er sgu rimelig, ja. Jeg kan godt lide at spille de der easter eggs. Det gør det sgu lidt mere hyggeligt. Det synes jeg. At ting, de, ligesom giver noget credit på sådan en måde. Det synes jeg, jamen det har bare lidt sjov klang, synes jeg. Bare. Nå. Lad os prøve det magi der af. Hvad sker der? Det ville helt klart være nemmere, hvis jeg ramte nogen med sådan magien, kan man sige. Igen, det gør det også lidt nemmere, når alle er one-hit, men igen, det er bare, altså lige nu der er de lidt spredt, så det er sådan, gør det lidt tough. Hernede der var en god idé, man lige kunne tage. Og så er det jo bare at give den gas her, kan man sige. Hoppa. Get the tornado. Sådan der. Der kom stormen Britta, skulle lige. Den har afgivet lige mig selv Britta. Altså, der er ikke så meget der. Whoop. Kører vi lige hernede. Giver dem lige lidt tornado herovre. Ej, får der mange mand. Det er så til gengæld noget, der er irriterende. Det er bare, der kommer så pisse mange. Og de er bare irriterende, fordi de kan skyde. Altså, det er sådan lidt... De er alle sammen one-hit. Så det er som sådan ikke problematisk igen. Jeg kan jo skubbe dem ind i hinanden og støre dem. Men det er bare... Altså... Ja, hvorfor?
sidder der ham her på det radioaktive toilet, hvor der er grønt nede i. Det er fantastisk. Fuck, man. Du skyder på. Kører han også bare smadreløs. Det virker også som en rigtig måde at komme ud af et rumskib på. Det gør det helt sikkert. Sådan der, og vi skal bare videre her. Det er også det, der er lidt træls, hvis de ikke rigtig sådan liner op med hinanden, så kan det godt være lidt irriterende sådan at komme igennem. Og så er det her så også rimelig irriterende. Sådan der. Nu ved jeg ikke, om jeg lige brugt for meget tid der. Ej, jeg når det sgu. Sådan der. Så det er jo sådan der. Og igen, nu kommer der endnu flere enemies. For det er bare, de kan ikke jongleres med overhovedet. Altså, det hjælper selvfølgelig, hvis man sådan kommer op på lagman. Hoppeder. Det hjælper en del til ligesom at kunne jonglere dem. Men som udgangspunkt kan du ikke rigtig jonglere dem. De er meget tunge. Altså. Så det er jo, altså, det er jo sådan, det er. Og ikke så meget der, men ja. Det er alt træls. Jeg skal ikke have det her. Jeg skal bare holde min kæft, det er helt sikkert. Dø med køle. Øj, snydt. Snydt. Sådan der, er væk. Altså det er helt klart, de der mænd der ligner sådan nogle, hvad skal man kalde det, kæder i hovedet der, de er helt klart umulige at ligesom løbe rundt med. Den fik jeg ikke, eller hvad? Hvor de der sandmænd der, det er sgu lidt bedre, men det er stadig ikke godt. Altså det synes jeg sgu ikke. Ja, og der er så den der er så sådan en sæbe, man kan få. Jeg ved ikke rigtig. Jeg har faktisk aldrig sat mig ind i, hvad den gør. Jeg har den, men jeg ved ikke, hvad den gør. Nu går jeg bare og dribler med sådan en skorpion på hovedet. Så kom her, din satan. Men hvis man er rigtig hurtig og løber efter den der enemy der, så kan man godt få det dyr. Og det er jo så lidt det, vi prøver nu. Ja, han er der. Jeg dribler sgu lige med skorpion igen. Øj! Ronaldinho ting. Sådan der, sådan nede. Kan du komme her? Sådan der. Øj, jeg vil ikke have det dyr her. Åh, og så skal vi have en. Det her, det er også et af de der prime eksempler på, hvor man godt kan bruge en bombe, og så kan man få det dyr, der ligger derinde. Det, ja, det er sgu. Så altså igen, bomber kan godt være effektive, tænker jeg. Det er bare ikke rigtig noget, jeg bruger. Hold da op, han slog mig ud af den tornado der. Ej, hvor bliver jeg da owned. Det er også noget, jeg synes, der er lidt skørt, det er, jeg skader ham. Lad mig lige demonstrere. Jeg skader ham 8 her, men lige så snart han sådan, du ved, er ved at falde, så skader jeg ham 17. Det er virkelig mærkeligt. Vi gør altså lige sådan her, fordi det gider ikke lige for tæt på den her. Jeg mener, han kaster mig rundt, jo. Nu kommer jeg til at bruge... Ups. Så jeg skulle sende lidt tid. Kan du komme her? Hvorfor er det? Biler lige din kammerat op imens. Sådan der. Så kommer der en beefy til, altså. Der kommer 2. Det er det værste ved det spil her. Cool. Men det er også, altså, med den her tornado her, jeg kan ikke...
Jeg kan ikke nå at give mere end sådan et par slag, og så er det det. Fordi jeg gider heller ikke stå stille. Jeg vil gerne ligesom gå rundt med tornadoen, sådan, så de ikke laver det der, hvor de samler mig op og kaster. Ja, lige præcis. Altså. Så det er sgu lidt problematisk. Der stod de der samlet. Men det er også det, altså, hvad i alverden skal jeg gøre her? Det forstår jeg ikke. Nu ved jeg, vi skulle en sandwich, og så... Men der kommer vi også til det næste problem. Altså tit, der vil de der beefies, de vil egentlig bare stå sådan og lave det der, hvor... Ja, det her. Nu skal de tage den her. Jeg tror sgu bare, vi bruger magi til ligesom at færdiggøre resten, måske. Men det er også det, altså, de har sindssygt meget liv, og... Men ja, beefies er, og ligesom bliver bare det, som jeg bare overhovedet ikke kan slå i det spil her. Altså, det er virkelig... Det er min største counter, det er beefies. Au. Okay, nu åh. Sådan der, så døde ham den lille der, og så kan jeg gårde ham. Men det er også bare træls, når I begynder at lægge sig og sådan nogle ting. Ej, men nu må det også snart være døde, altså. Tak. Tak. Sådan der, det var meget akavet. Der er nogen, der er meget bedre til at håndtere beefies, end jeg er. Det kan jeg slet ikke finde ud af. Jeg er mere til fjender på min størrelse. Hvis man skal kalde det det. Det er ikke, om man skal. Se, de har også det der tornado noget. Det er mega sejt, synes jeg. Det føles bare som om, det er mere effektivt end mit. Jeg kan ikke... Nå ja. Kom så er der med ved. Bang. Der kommer så også lidt træls ved den bane her, ikke? Det er, at jeg kan ikke rigtig se en skid for den bane her. Jeg må bare antage, at de er døde, eller jeg rammer dem, eller whatever. Det er sådan lidt... De skal ikke særlig svært at slå ihjel. Det er jo altid noget. Prøv at se det, jeg siger, altså sandmændene, nu kan man godt jonglere med, sådan, uden de helt store problemer. Så er der bare nogle andre enemies i de baner her, der bare er piv irriterende. Han er død. Ej! Her var en emerald. Ja, og så kommer der selvfølgelig dem, jeg ikke kan lide. Det skulle da ikke være anderledes, altså. Åh. Lad nu være. Ej, for det der pileregn, der er irriterende. Det var da helt vildt. Jeg føler bare ikke rigtigt, at jeg kan komme tæt på grund af det. For at se, så fordi jeg starter en tornado, så gør han det også lige. Og så bliver jeg lige reddet med. Altså. Hvad fanden? Sådan der. Og nu kommer vi til en af de sjoveste detaljer i spillet. Når man skal spille volleyball mod fjenderne her. Så skal det bare om at sabotere dem fuldstændig. Det er sådan, den bedste taktik, det er egentlig bare at slå løs på fjenderne, og så må man skulle lige droppe det sportslige. Så er det til gengæld, at jeg ikke nødvendigvis er særlig god til det. Det kunne der selvfølgelig godt være noget om.
Men der er også nogle gange, hvor jeg føler sådan lidt, den rammer jeg altså. Sådan der. Så nu ned. Igen gælder bare med at sabotere modstanderne fuldstændig. Dem der står for bare at slå dem. De er bare ud af helvedes til. Det er det bedste man kan gøre. Det skal være noget mere liv og noget mere... Ja. Jeg styrker også. Nå. Men så vil jeg lige hurtigt rende op til den shop her igen. Så jeg ligesom kan få min potions og min sandwich. Jeg er lidt træt af, at den ikke har gemt det for sidst. Så jeg bare hopper ind velvidende om, at jeg har 5 potions, når jeg i virkeligheden kun har 3. Ikke fordi jeg skulle heller ikke bruge 3 på det level, men altså... Jeg er jo heller ikke perfekt. Exit to map. Yes. Så går vi. Kommer vi tilbage til, hvor vi startede her. Hov. Så skal vi ind her. Så skal vi op og kigge på døren for at sige, hov, der kan vi ikke komme ind, og så skal vi ud igen. Det har jeg så aldrig rigtig forstået med spillet. At man sådan skal op for ligesom at blive afvist, og så bare, hey. I skal ikke stå sådan der og drille en af fiskerne, det kan jeg godt garantere. Ja, altså, de har ventet på, at jeg kommer, og så går vi i gang med at teste de døde, altså. Ups. Det er træt at stå tæt på gravstenen. Jeg vil helst ikke smadre gravstenene, fordi jeg har sådan lidt, jo, der kan godt ligge penge i, og sådan nogle ting. Jeg gider bare ikke, der kommer flere enemies op i jorden. Det er der også en mulighed for, når man smadrer gravstenene. Præcis, så løber de. Og så lige pludselig, så er der ingen hjælp at hente. De her beefies, de er lidt federe. På grund af, at der kan man sådan, altså... At man kan sådan jonglere med dem og så videre. Det er sgu lidt... Det er sgu lidt federe. Igen, i de der sandbaner der er det virkelig træls med beefies, fordi... I størstedelen af tilfælden, der føles det bare ikke som om, at du kan rykke med dem overhovedet. Det er det også, fordi jeg fucket op. Altså det er jo også menneskeligt. Det skal man gøre. Au. Au for... Sådan der, så er vi videre. Så er vi sgu videre. Og så kommer der de her mænd her. De er faktisk ret seje. Det synes jeg, det der green outfit der, det er bare totalt i orden. Kommer ind de der 20-knægte der igen. Dem bliver vi aldrig træt af. Ui, I sad oppe i træet og lurede. Det er faktisk virkelig dumt til fighten der, men jeg kan jo ikke se noget, altså. Så ser vi en af de første bosser, vi ligesom støder på i det spil her. Lige tilbage igen. Dog ikke lige så ja, fuld af liv som den anden, så det er jo altid noget. Så den tager ikke lige så lang tid at dræbe, som vi kan se. Men ja. Det er også sådan en af de ting, altså det der med en boss, der kommer tilbage, det er sgu ikke, det er skørt, synes jeg. Men
Men det har vel også en charme, altså. Igen, jeg synes, der er mange ting ved det spil her, der bare har en charme, sådan på en eller anden måde. Det må jeg sgu være ærlig at sige. Du skal slappe af nu, Bobby. Jeg tror ikke, der ligger noget fedt i det her. Nej, det er sgu et grønt æble og en banan. Det er sgu altid det, man ønsker, når man lige så smadrer nogle tønder. Og så kommer der også nogle fiskermænd, der gider hjælpe mig nu. Altså, I baitet var lidt før, drenge. Ja, hvis du har styr på ham her, så tager jeg det med op. Skal det vel være? Ui, og der er sådan en buff en her. Han har sagt med skåret i sin laks i hvert fald, det er helt sikkert. Ligner fandme, han har trukket en blåvæl ind på en fiskestang eller et eller andet. Kom der en, der smadrer ham. Kollektiv afstraffelse. Kom så, kom så, kom så. Og nu er vi mod The Corn Boss. En af de mest irriterende bosser i spillet. Fordi han har sindssygt meget liv, og så... Ja. Skal vi se, ja, så gør han det der, og det er bare træls, så kan man ikke slå ham i et par sekunder, og man vælter af det, og... Ja, så lige pludselig så går han ned i jorden, og... Ja, det er præcis, altså... Vi er jo ikke i nærheden af ham. Ej, nu må jeg sgu lige... Ja, så laver han det der, det... Ja. Den her boss af al generelthed er virkelig irriterende. Jeg synes, han er bedre i nogle tilfælde. Altså, men igen, det kommer også meget an på, hvilken sådan magi du har, fordi at med den her tornado her, jeg kommer ikke til at kunne ramme ham, inden det her, at han rigtig bare er gået i dæk igen. Hvor der er andre, sådan noget som for eksempel lyn, dengang jeg brugte det. Det var meget mere effektivt til ligesom at kunne få ham af vanen, fordi igen, du kunne bare stå og shred ham, eller mindre på grund af det der lyn. Hvor her, jeg kan ikke engang begynde at lave tornadoen, inden det er, at han bare går i dvale, hvis man skal kalde det, og så... Altså, er virkelig en træls boss. Også når han gør det der, altså. Jeg har jo ingen tid til at reagere på, hvornår han kommer op, altså. Hold kæft, mand. Så er der sådan en af dem der, altså hvis man kan komme højt nok op, så er det måske nogenlunde. Altså, men ellers så er han træls. Eller generelt bare træls, der ikke. Altså... Så her, han slår ud i siden, og rammer mig. Altså... Det bliver vildt. Det bliver sgu lige vildt ordentligt låget, kan man ikke. Stop nu. Au. Kom her. Og det værste er, at han bliver endnu værre endnu, fordi når han så kommer ned på... Når han så kommer ned på sådan et bestemt antal HP, så begynder han bare at gå ned i jorden, altså konstant. Sådan, man skal være heldig, hvis man når at få et hit eller to. Bare allerede nu er det irriterende, synes jeg. Det ramte mig, eller hvad? Hvorfor slammer han mig ind i busken? Please, få ud af det her helvede. Please, det er bedre. Lad nu være.
Sådan der. Så er han færdig. Heldigvis da. Så er han sgu done, du. Det er lidt træls med nakker, men ikke får en kist. Det kunne man godt lige tage til efterretning, synes jeg. Jeg synes faktisk, det holdes. Nu har vi jo mindst hornet, så vi kan komme videre. Det må da være det vigtigste. Det tænker jeg. Det må sgu være det vigtigste. Nå ja. Nå. Jamen igen, vi går bare op i mere styrke. Jeg føler, at styrken er lidt mere effektiv i PT. Mest fordi jeg kan ikke rigtig finde ud af at bruge den tornado der. Så jeg tænker, at den bedste mulighed for at komme igennem, det er vist bare at opgradere styrke. Ja, jeg tænker i det her afsnit her, der kører vi sgu bare... Ja, der kommer vi sgu bare til at køre hen til... Hvad er det, jeg prøver at sige i det? Jeg tænker, i den her episode, der kører vi hen til Medusa-bossen, og så er det nok der omkring, vi stopper, tænker jeg. Og så må vi se, hvor langt vi kommer næste gang. Jeg har lidt et håb om, at næste gang, der kan jeg nå helt op til isbossen, uden at det tager alt for lang tid. Og så kan vi færdiggøre spillet på 5 afsnit. Det er sådan mine umiddelbare tanker, men igen, det ved jeg sgu ikke rigtig om er realistisk. Men igen, nu må vi se. Altså igen, jeg spiller jo bare indtil, at jeg føler, at det ikke giver mening. Jeg kan jo altid klippe videoen, hvis jeg synes, det bliver for langt til at uploade. Men altså, jeg føler, at første afsnit var 20 minutter, og næste var 40. Altså, jeg synes sgu... Men jeg synes sgu, det er okay, altså. Igen, hvis bare folk de nyder det, de ser i forhold til gameplay, så tror jeg, de er ligeglade med, hvor lang tid episoderne var. Det gælder bare om at se gameplayet. Det er jo ikke anderledes, hvis man selv skulle spille det. Ja, og det der træls den bane her, man ikke rigtig kan gå. Jeg tror, man skulle have taget den der... Man kunne, altså, der er sådan et grønt dyr, man kan tage, som gør, at man løber hurtigere i vand. Og det kan sgu godt være, at han havde været effektiv, det her. Men altså igen, udover det, så er det, altså, det er den her bane, han sådan rigtig er god i. Så tænker jeg, og ellers så er han bare ubrugelig. Altså det er derfor jeg sidder og tænker, jeg gider ikke sætte en hel bane på, at jeg skal have en på, der kan gå hurtigt i vand, når det er begrænset, hvor meget jeg kommer til at kunne gå i vand. Så jeg mener, altså, ellers nogle pæne skulpturer, statuer, whatever. Og generelt de enemies, de har sgu ikke så meget at gå for gear af, synes jeg ikke. Det er bare hopper lige op en gang imellem, og så en gang imellem, hvis man lige giver dem tid nok, så laver de sådan en flyvehop med det der spyd der, hvor det bare peger ned i jorden. Det er lidt wild. Og en deep. Her. Sådan der, så er I færdige. Kunne der eventuelt lige ligge noget mad i den her? Hallo, du åbner ikke. Jeg kan ikke bruge til. Så bare den her, jeg skal bare død med køle. Generelt også bare sådan, du ved, nu har jeg ligesom fået vist en masse våben og sådan en masse våben op. Men det er sjovt, det er bare den her kølle her, du ved. At startervåben sådan er fuldstændig vanvittigt, at den kan give 5 i skade og 5 i, defense. Det synes jeg er sådan rimelig vildt. Hvordan i alverden gjorde du det? Han gik lige i væggen. What? What? Han gik lige i væggen. Hvad sker der? Nu går ham der sgu op, han gider sgu ikke mere. Når der er ingen, der siger, at jeg har en tært, der er færdig eller et eller andet. Nå, så er der inde, jeg går over og banker din kammerat her.
Ja, han kommer sgu ned der. Nå, der er ingen, den er færdig. Hvad sker der? Nå, han er ikke død. Okay. Du skulle have blevet op, mens du kunne. Det giver god mening, at han når for et slag på vej inden der han falder om. Det giver god mening. Nå, men er det ikke også nu, vi kommer til bossen? Jo, det er det. Og så tænker jeg, at vi tager den boss, og så er det... Så er det tak fordi I så medtid, tænker jeg. Ja, du synger helt igennem skrækkeligt. Kan vi komme videre? Jamen, det ville jeg også have sagt, faktisk. Det var umiddelbart det, jeg tænkte. Jeg kan ikke gå. Hvad? Okay, det er kraftedeme ikke særlig effektivt. Jeg har lige den her i hånden der. Kom, slå mig. Igen, som sagt før, skjoldet er bare en go-to, når det er sådan nogle bosser her. Sådan der, kan jeg ikke lige trække hende herud. Så jeg lige kan se hende igen. Ej, jeg nåede ikke at trykke Q. Nu smadrer jeg hende sgu bare. Ja, løb I hellere. Igen, endnu en boss, man ikke får kist for. Altså, jeg forstår det ikke. Altså, jeg føler mig søs gamet. Det må være ærligt tilstå. Altså, det kan godt være, det var mig, men det er sådan, jeg føler det. Altså. Så fik jeg 26 coins for banen. Det er også lidt vildt. Det ikke mere. Men igen, der er heller ikke så mange enemies, der ligesom dropper. Ja. Men ja, jeg tænker, at næste episode, det er sgu der, hvor vi går op, så klarer vi isbossen. Og så må vi tage det hele i den sidste 5. Det må være der, hvor vi klarer resten. Næste afsnit bliver nok også et af de længere, fordi der skal vi igennem, hvad hedder det, den bane, der hedder Full Moon. Og der er nogle beefies i, og de er bare ikke sådan særlig gode til dem der. Altså, jeg er ikke særlig god til beefies. Specielt ikke i den bane her. Der er de simpelthen umulige at drible rundt med. Jeg synes, de smadrer mig fuldstændig. Så ja. Det var jo... En sidste ting, jeg lige kan tjekke, inden vi siger farvel. Jeg skal lige tjekke. Der er et dyr, nemlig. Der var et dyr, vi stødte på. Jo, zebraen. Hvad er det, den gør? You find food and grass. Ja. Så vi kan se, fuldstændig ligegyldigt dyr. Men ellers så har jeg lidt af... Jeg har lidt af det hele her. Det har jeg sgu. Ja. Har dem sgu her. Så det... Ja. Ikke så meget at sige. Altså det... Ja. Fået dem på må og få. Sådan nogle ting. Så... Nå, folkens. Tak fordi I gad at se med på den her 3. episode af Castle Crashers. Det skulle være rigtig hyggeligt endnu en gang. Jeg håber, I tager lige så godt imod den her, som jeg har taget imod de andre. Og så, ja, så er der ikke så meget andet at sige. Så ses vi i næste gang. Vi ses. Hej.